Tak til Horsens Lærerforening, fordi Uddannelsesforbundet også måtte være med her i dag. Vi har i løbet af de sidste uger, hvor vi har været lockoutet, aktioneret sammen med jer, folkeskolelærere, ungdomsskolelærere, erhvervsskolelærere og andre lockoutede lærere. Det er godt, vi står sammen, og det er godt at mærke fællesskabet. Sammen er vi stærke. Hvem er vi så også fra Uddannelsesforbundet, kunne I jo spørge. Ja, vi er lærere fra blandt andet VUC. Jeg kommer selv fra VUC Horsens. Vi kommer fra ungdomsskolerne, fra produktionsskolerne, erhvervsskolerne, sprogcentrene, blot for at nævne nogen. Vores kursister på VUC Horsens har nu på 3. uge været uden undervisning. Og vi må jo i den her lockout-tid ikke undervise dem, hvor gerne vi end ville. Men vi har talt med nogle af dem, og de siger jo, at de har fået vendt op og ned på deres hverdag. De har ikke længere noget at stå op til, hvilket frustrerer dem rigtig meget. For nogle af kursisterne er struktur og en fast dagsrytme vigtig, og de har brug for støtte til at få hverdagen til at fungere. De unge kursister har noget af deres sociale netværk i klassen, og de savner derfor den daglige kontakt. Ensomheden truer. Undervisningen er sat på standby. Den var ellers netop i det her skoleår blevet genoptaget efter flere år uden skolegang. Eksamen venter forude. De unge savner en almindelig hverdag og udtrykker det således. Bare vi snart får vores lærer og vores almindelige, normale hverdag tilbage. Det værste er jo, at de unge endnu engang oplever, at systemet svigter dem. KL og staten svigter dem. En stor del af de kursister, vi har hos os, er unge mennesker med risiko for eksklusion af samfundet. Det er unge mennesker, som på grund af følelsesmæssige, sociale, adfærdsmæssige forhold eller andre problemer har haft en svær barndom, og de har også haft en svær tid i deres tidligere skoleforløb. Rigtig mange af de her unge mennesker har svært ved at modtage mere end 5 timers undervisning dagligt. Det faglige spænd imellem dem er ekstremt stort, hvilket kræver grundig, tilrettelagt undervisningsdifferentiering og lærere, der får mulighed for at forberede sig. Kursisterne mangler deres lærer, de mangler deres mentor. En mentor, som er mere end bare et fastholdelsesorgan, men også en voksenven. En, der kan lytte professionelt til deres problemer. En af mine kolleger havde et læserbrev i Horsens Folkeblad i går, og han skrev, at børn og unge lige nu gidsler i et politisk skuespil. Er drejebogen skrevet, og slutningen på denne lockout allerede defineret og ligger klar? Det fortjener vi ikke. Det fortjener vores kursister. Det fortjener vores elever heller ikke. Vi ønsker forhandlingsretten tilbage. Vi vil have vores arbejdstid gjort op, og vi vil have afregnet overarbejdet en gang om måneden. Vi vil vide, hvornår vi skal møde på arbejde, og hvornår vi har fri. Vi vil kun møde 1 gang om dagen. Man skal ikke kunne sættes til at arbejde fra 7 til 11 og igen fra 16 til 20. Vi vil have ordentlige kontorfaciliteter til vores rådighed. Og vi vil sikre, at alle skoler i landet har afsat tilstrækkelige ressourcer til forberedelse. Endelig ønsker vi, at den enkelte skoleleder kan beslutte at indgå lokale aftaler med lærerne, hvis
det er en mere hensigtsmæssig måde at få dagligdagen til at fungere på. Jeg er nødt til at spørge jer, synes I, at det er helt urimelige krav at stille til den måde, man får reguleret sit arbejdsliv? Det var rigtig svaret. Det synes vi ikke. Men tilsyneladende synes arbejdsgiverne det. Og derfor er skolesystemernes, kursisternes og elevernes fremtid sat på spil. Vi har stadigvæk meget at kæmpe for.